Altså ikke lige nu, Frank. Hvad? Jamen bare lige lyn, når det går op på vores værelse. Nej, ikke når mor og far er. Det gider jeg simpelthen ikke. Bare lige en hurtig. Hvad? Nej. Hvad? Lad være. Skat. Lad være med det. Det plejer du da ikke at være bange for. Pas lige på. Godmorgen. Hej. Godmorgen. Er I færdige? Og Mia? Ja, mor, vi der er ikke noget.